Vi drømmer om et liv på hjul, men lige nu arbejder vi hjemmefra, mens vi forbereder alt det praktiske. I denne uge balancerer vi online-arbejde, hverdagsopgaver og en lille eksamen for Sherif, for han rejser tilbage til Uganda. Der er flere, der har spurgt, nu når jeg sådan prædiker sundhed, om jeg altid lever meget sundt. Både ja og nej. Jeg kan sagtens spise chokolade og sådan nogle ting, men jeg er ikke sådan, der er mange ting, jeg egentlig ikke, jeg skulle sige, rent madmæssigt spiser jeg meget, men jeg er ikke så vild med slik og kage og søde sager og sådan noget. Men, og så tåler jeg jo desværre ikke gluten. Det gør det rigtig besværligt, så det gør også, at jeg er nødt til at bage alt mit brød selv. Så hvad spiser jeg egentlig til morgenmad? Det her, det er sådan meget typisk morgenmad for mig. En kæmpe stor skål salat. Så jeg prædiker jo, når jeg har klienter, at de skal spise 600 gram grøntsager om dagen. Og sådan en skål fuld her, den indeholder faktisk 600 gram grøntsager. Det spiser jeg til morgen. Og så har jeg masser af god energi til hele dagen. Det kan også godt være, at jeg laver noget røræg eller et eller andet. Det er sådan lidt med, hvad har vi også lige i camperen, og hvad har vi lige i huset, og hvad har jeg lyst til. Men det er gerne noget salat eller grønt, eller noget med noget æg. Så skal jeg lige bage nogle boller. Det er lige en lille test her, fordi jeg skal prøve at se, hvordan det virker med at bage boller på ren batteri. Så nu prøver vi at se. Meget de skal have. Det er sådan meget flydende, tynd dej. Så ja, nu prøver vi at se, hvordan det virker her, og om vi har strøm nok til det. Så! You can push and I push? Yes. Hvad er du gang i? Vi skal lige have slået den op. Lige se, hvordan den har ikke været slået op i et helt år næsten. Så lige få luftet ud, så vi kan, så den er klar til at tage med til Danmark. Ja. Så. Ja. Hvad du også lige skal huske at tjekke luft i dækkene og sådan noget, inden vi kører med den. Ja. Det er alligevel en lang tur, den skal ud på. Det er faktisk næsten det eneste, den har kørt. Hvad er det? Ned fra Danmark og op igen. Ja. Ja, been there, done that. Og er det den side, der slår ud? Jeg fandt lige sådan en smart en her i dag. Sådan en, ligesom sådan en rivejern. Rive hakkesnitte, eller hvad det kan. Men det fylder ikke ret meget. Det er også lavet med sådan en dutnæs, som Michael ville sige det. Sådan en dims her, hvor man kan stikke tingene ned i, så man heller ikke skærer fingrene. Fordi det gør jeg altid. Jeg skærer mig konstant. Og så er det faktisk lavet. Det synes jeg var lidt smart. Så den kan stå nede i sådan en boks her, mens man snitter. Og så det der, du snitter, hvis nu for eksempel det er løg eller et eller andet, whatever, så ryger det bare herned og står. Og så kan du lægge låg på. Det er jo lidt smart. Den fandt jeg i vores lokale Carrefour. Og jeg tænkte på, at den skal jeg have.
Se, så er der sådan en fin låg her, som vi kan sætte på. Klappe sammen. Fylder den ikke mere end det her. Boksen er heroppe i, så det kan næsten ikke være nemmere. Okay, stop. Ja. Denmark, are you going with it? What? When you are going in Denmark? Has been sold. Now we have to take off the legs. Oh, There's legs in this one. You can you see that? yes, I'm seeing this one. Mm? It has been sold. Yes. It means it's now not ours. No. Oh. Seriously? You have never seen anything like this. Yeah, it's my first time, and Yeah. I'm gonna see it Have you seen it on YouTube or anything? on YouTube. No. Ja, selvom det kun er kombicam, så har vi værktøj i orden. Ja, det er klart. Det var meget apropos værktøjer, og så er der det der med kogegrej. Yeah, the legs. Så er det bare at lukke den op. Yeah, other way. Okay. Then we take this up first. This one. Yeah, you can grab it. Up to where? Yeah, until more. Okay, prepare to stop. Okay. Then den er her endnu. Det er den. Og se her, så har jeg lavet sådan nogle specielle midler her. Printe dem. Så det er, så vi ikke skraver metallet. Be careful with your fingers. Yes. Så. Jeg har gået sådan, jeg er jo sådan en, jeg skal jo også have mit udstyr, det skal ikke være en boremaskine, men jeg vil godt have noget ordentligt køkkengrej. Og hvad skal man bruge i en camper? Jeg har jo både blender og køkkenmaskiner og alt muligt andet, sådan nogle store voldsomme nogle. Dem kan vi jo ikke have i camperen. For eksempel sådan en her, der kan snitte og hakke og tage og ordne de ting. Jeg faktisk lave pomfritter også. De ting, som jeg ellers ikke kan med en kniv. Eller ikke gider at gøre med en kniv. Og så har jeg en stavblender, hvor der både er en lille mini-hakker og en skål og et blende lidt i. Den fungerer også rigtig fint. Så jeg har besluttet mig for, at det er de 2 køkkenremedier, jeg skal have med. Håndmixer, det har jeg overvejet lidt, men for det første, så har jeg ikke brugt en håndmixer i 100 år. Og den er faktisk helt fra da jeg var 18, blev 18 år gammel og flyttede hjemmefra. Så den er ved at være en gammel slæver. Og så tænkte, den gider jeg ikke at tage med. Det vi skal have, det kan vi piske i et piskeris, og så kan man altså ryste, hvis det er flødeskum og sådan noget, kan man sagtens ryste i en pose. Og jeg er ikke sådan en typen, der bager kager, så der har jeg ikke rigtig brug for en håndmixer. Der, hvor jeg kan komme i tanke om, at jeg måske kunne bruge en håndmixer, det er, hvis vi skal lave soufflé en dag. Og det tror jeg ikke, jeg har lyst til at lave i airfryeren. Så jeg kan ikke helt forestille mig, hvad jeg skulle bruge den til. Og ellers så tænker jeg, at stavblenderen, den vil kunne bruges til en stor del af tingene. Så, men nu vil jeg prøve den her, fordi jeg har lovet Sherif, at han skal have en dansk ret i aften, inden han skal tilbage.
Så vi skal have hakkebøffer med hjemmelavet agurksalat og bløde løg og brun sovs. Fordi brun sovs, det får man ikke i Uganda på den måde. Man får nærmest nogle stuvninger, og han har hørt fra tanterne dernede, at brun sovs, det er helt fantastisk. Så jeg laver en god brun sovs. Den skal jo nok også have noget tykkelse, så den er rigtig dansk. Og så laver jeg agurksalat og kartofler og hakkebøffer til ham. Så det vil jeg gå i gang med nu. Det er hvad vi lige skal have lukket lågen der, så hun ikke kan komme ud. It's like a house. Yes. Wow. And there's bed. It's Yeah, beds it's in there. bed. Yes. Yeah, it's bed. And there's also a kitchen. A chicken. Kitchen Is it there? here. Come here. Oh, there is a chicken. Yes. The fridge, the stove, and the sink. Yes. And if you open it all the way, there's You kan åbne her. drawers and here. Can you see? Oh, it's like a house. Yes. It's a house. No, now it's a house. Yes. Of course, it has. And everything which you can actually put a tent more out here, so you have a living room. with this one. Yes. I think Wow. this one is it same size as your house? Yes, it's the Yeah. same size with our house. Yeah. And in your house, you are sleeping 10 persons. Yeah, we are very many there. Here we were sleeping 2. Two only. Yes, it's a little bit crazy to understand. Yeah, it's a crazy thing because when you are 10, for us we had 10. Yeah, you can Yes. see. Take it up here. Og som Sherif siger, så kombicampen her, den er cirka samme størrelse som deres hus. Det er bare lidt højere til loftet, så man kan have en stor køjeseng. Så ligger de 10 mennesker i sådan en 3-etagers køjeseng. Så det virker lidt skørt for ham, det her. Ja, det er sådan en, man bare Men går efter bilen og kører rundt med. Som I kan se, så har jeg rettet an herude. Jeg står næsten altid herude og laver mad. Det er altså meget, meget primitivt lille køkken, vi har lavet, og på sådan et gasblus. Det er ikke det bedste gasblus. Men jeg kan godt lide at stå ude og lave mad, og så er det jo sådan, som I jo har kunne se på flere af vores film. Altså springer strømmen hele tiden. Den går simpelthen konstant i det hus her. Og jeg kan ikke have 2 kogeplader i gang, hvis der er noget andet i gang i huset. Og der er jo altid en computer, eller så er der noget maskineri til poolen og forskellige andre ting. Så det er simpelthen umuligt at bruge komfuret. Så jeg gider simpelthen ikke at skal have det bøvl med, at man hele tiden skal tænke over, hvad man kan tænde, og hvad man skal have slukket. Så jeg laver mad ude på gasblusset, og så har jeg grillen også, og så må jeg tage til takke med det. Så det der med, det er, at vi bliver spurgt om nogle gange, jamen, hvad er det der med at have en dagligdag og lave mad og gøre de ting i camperen, hvordan bliver det så? Altså for mig bliver det ikke det store, fordi jeg kommer til at lave mad udenfor. Jeg vil ikke stå og stege inde i camperen, for jeg kan ikke fordrage lugten af stegehus. Og næsten alle steder, så kan du, vi har sådan et lille bitte gasblus, det kan du tage ud og sætte på en sten eller et bord eller et eller andet, og så kan du sagtens stå og lave mad. Og det kan vi altså også godt hernede i Spanien. Der er så mange historier, der florerer om, at man ikke må have det ene og det andet ude. Men man må altså godt tage et bord ud og stå og lave mad på det. Du rydder selvfølgelig bare til siden, når du er færdig. Så er der ingen problemer i det. Så det er, lige på det punkt, der bliver det ikke den store forandring. Som I kører, så kører bilen. Og det er altså ikke, fordi Michael er ved at stikke af. Men der var lige pludselig problemer. Boosteren virkede ikke. Har du fundet ud af, hvad det er? Jeg aner ikke. Jeg håber,
det er switchen. Jeg vil ikke huske, hvordan den stod, hvor det virkede. Nej. Det er læring. Vi skal huske at tage billeder af sådan noget, hvis vi ikke ved, eller kan huske, hvad det er, vi skal. Vi er jo kommet i den alder, har vi fundet ud af. Men jeg kan så fortælle dig, at mit snitte hakkejern, jeg har købt, Det er fantastisk. helt genialt. Og jeg kan simpelthen ikke på nogen måde skære mig på fingrene. Okay. Ja. Så det skal du glæde dig til at se. Og Aya, hun har været på jagt hele dagen, fordi hun havde lugtet en gecko inde i det her lille hul. Ja, vi kan ikke, den sidder og gemmer sig derinde, tror jeg. Men hun er virkelig storjæger efter geckoer. Og den har været derinde, og den har kravlet lige rundt her omkring potten. Og hundene skiftes til at holde vagt. Og så skal snuden helt ind i hullet. Er den der stadigvæk? Hvad? Ja, det er også lidt irriterende. De har været på begge sider af muren, og de kan simpelthen ikke komme til den. Og de har været inde og hente lille Anna på 2,5 kilo, fordi hun er egentlig en ret god jæger også. Jeg ved ikke lige, om hun er herude nu. Nå, hun har også opgivet. Hun er en ret god jæger. Men de der geckoer, de er hurtige, og de er virkelig svære at få fat i. Godmorgen. Det er tidligt. Fuglene synger. Det ser ud, som om det godt kunne blive rigtig fint vejr i dag. Vi er tidligt op, eller jeg er tidligt op, Michael er altid tidligt op, fordi jeg er inviteret ind til at skal lave en podcast i dag. Og så sad jeg lige og talte med Michael om, for han ville så gerne vise, hvad det egentlig er, han laver. Der er mange, der har spurgt, og ja, jeg har hørt så meget om det, så jeg er nok lidt ligeglad. Ej, det må jeg ikke sige. Så det fortæller I ham ikke, vel? Men er der nogen af jer, der kunne have lyst til at vide, hvad han rent faktisk laver, så vil han rigtig gerne fortælle om det, og han vil rigtig gerne fortælle, hvordan han egentlig kan arbejde online. Måske det kan inspirere andre til at lave, ja, eller det der med at tage computeren under armen og rejse ud i verden. Så holder jeg lige her og venter. Den gamle Mercedes, vi har, er gået i stykker. Så Michael skulle ind til mekanikeren med den. Det var lidt af et cirkus, fordi den er gået i nødprogram, så den kan ikke køre mere end 40, og har virkelig svært ved at trække op af bjerget. Men vi nåede herind. Jeg kørte bagefter hele vejen, og nu venter jeg lige på, at han får snakket færdig, så vi kan komme hjem og arbejde videre. Vi har lige et par travle dage, og så skal vi have pakket camperen, og så vender vi snart mod Danmark. Vi glæder os helt vildt meget til at komme op til Holstebro Søpark og møde alle jer, som har booket en plads. Alle jer, som bare kommer forbi på dagsbesøg og kommer og siger hej til os. Vi tager lidt lækkerier med fra Spanien, og så satser vi på at få en rigtig, rigtig hyggelig dag. Og husk, at det bliver den 10. maj, at vi er på Holstebro Søpark. Hej, skat. Hej. Han synes godt, det kunne betale sig at reparere den. Han skal ikke skrottes endnu. Okay, det var heldigt. Ja. Det lignede ellers, som om den skulle skrottes, da vi kørte herudad. Nå, men hvad sagde han til den? Nå, men han sagde, at det kunne være partikelfilter, og det kan være, det var nok noget med udstødning. Så. Okay, så det var derfor, den går på nødprogram. Ja. Og så har jeg faktisk lige siddet og fortalt lidt om, at vi lige har nogle travle dage. Ja, må ikke. Og så skal vi have gjort det værste, noget af vores arbejde færdigt, og så skal vi have åbnet camperen og pakket, og så er vi snart ved at være klar. Det er det. Og vi glæder os rigtig, rigtig meget til at komme op og møde alle dem, som kommer til Holstebro Søpark. Ja. Ja, og så også alle de andre. Vores Ja, venner og alle de andre og venner og Ja. familie. Vi skal op og fejre fødselsdag hos Alberte. Hun bliver jo år. Skal du overhovedet huske, hvor gammel hun bliver? Nej. Ej, jeg tror, det er 26. Kan det ikke passe? Hvornår blev hun født? 98, ikke? Ja, så bliver hun Ja. så 27. Hvis det er Det er 98. Ja, hun er 98, det tror jeg. Hun er fra 98. Ja, så er det 27. Så bliver hun 27 allerede. Ja.
Nå. Jeg er altså ikke så god til det der med tal. 27, det er vildt. Men vi skal jo faktisk op. Hun holder fødselsdag den anden, og har inviteret sine svigerforældre, så vi også kan møde dem. Så det bliver rigtig hyggeligt. Hende og Søren har jo købt hus, og det skal vi også op og se. Ja. Og så kommer Benjamin og Signe. Det er yngste manden og hans søde kæreste. Og de har faktisk også fået lejlighed, så den skal vi også hen og se. Så skal vi hen til din bror og sige hej til ham. Og vi skal lige forbi mine forældre og holde lidt fødselsdag, det er også. Og så drager vi til Fyn og Jylland. Vi har også en aftale med Ken, som laver reklame. Sådan posters. Ja. Så kalder man det? Det man sætter på bilerne? Det ved jeg ikke. Sådan nogle klistermærker. Jeg tror bare, jeg vil kalde det klistermærker. Ja. Klistermærker, det er jo sådan... Nå, men det er jo stadigvæk et mærke med klister. Det er sådan meter gange meter. Ja. Det er sådan lidt større. Vi skal have logo på vores camper, så man kan se, at hippiebilen kommer. Og det er et rigtig hippie-logo, vi har fået lavet. Men det er den der flagrende nomade i mig, som jeg gerne vil have lidt frem i vores logo. I mig, ja. Den er helt på min skulder. Jeg tror ikke, jeg er helt med på den. Nej, men du synes faktisk, det bliver meget pænt, ikke? Ja, det bliver flot. Jeg glæder mig til at få det på. Og så er det ikke det, som... Der er simpelthen så mange andre, der har logoer med en camper, eller med bjerge og grantræer, og de er super flotte, men for bare at skille os lidt ud. Ja. Og så fordi jeg godt kan lide at være lidt på tværs, når det tager mig. Vi har talt om, at om jeg skulle vise noget på skærmen med mit arbejde. Og Sif, hun mener, at det er for teknisk til, det er noget, nogen interesserer sig for. Men vi kan jo lade vores seere afgøre det. I kan jo lægge ønsker op eller kommentere om det. Og hvis der ikke er nogen, der sådan rigtig kommenterer og ønsker det, så får den idé lov til at dø. Jeg vil lige vise jer, at der er kommet Kalima indover. Hvis I kigger ud i den retning, det er ikke sikkert, man kan se det på kameraet, men der er lyset helt orange. Og når vi kigger i den retning her, bliver det meget mere gråt. Kalima er jo det, som mange i Danmark kalder blodregn. Og det er altså ikke blodregn, men det er jo bare sand fra Sahara, og det bliver bare sådan noget orange. Det er sådan noget orange støv, der kommer op. Vi har det rigtig, rigtig ofte her i Spanien. Der er ikke sådan noget nyt i det for os. Det, der bare er irriterende, det er, når det begynder at regne, som det gør lige nu. Og grunden til det er jo, at alt det der støv, som er i luften, det falder ned, og det er tungt. Det er næsten umuligt at få væk fra fliser og huse og sådan noget. Og så er det bare så fedtet. Altså, det er ligesom at gå rundt i brun sæbe, når der kommer meget af det. Jeg har nogle billeder fra en tidligere Kalima, dengang vi boede inde i Torremolinos, og dem vil jeg prøve at lægge ind i filmen her, så I kan se, hvor slemt det egentlig kan være. Og så skal det lige siges til de billeder, når I kigger på dem lige her på den anden side af klippet, at der er ikke noget filter på. Det var virkelig farven, der var på himlen. Come back to Uganda. Wow, Aunt Mariam, I'm having a certificate now. So, I give you a watch. So. Wow. Oh, thank you very much, Dad. Thank you very much. Wow, I have got a watch. Sheriff's packing, his journey's near. We send him off with love, not fear. Rain is falling, but hope is near. The open road is calling clear. Yeah, we're on our way. Han er jo albino,
Det vil sige, at han er helt lys i huden, hvor de andre de er beskyttet af deres mørke hud. Så han får solcreme på hver dag. Og hans læber de sprækker, så derfor så er der ekstra læbe på mader. Og en med solbeskyttelse i også. Ja, så er der solbeskyttelse i det? Ja. Ja. Så hver gang han går ud. Vi har jo været ude og købe hat. Han har fået sådan en fin hat, han bruger næsten hele tiden. Og så har vi haft ham hos øjenlægen, fordi albinoer har jo rigtig dårlige øjne. Har en meget svagt syn. Så vi har haft ham hos øjenlæge og købt et par briller til ham. Og det var faktisk en meget sjov episode, fordi da vi havde videokald med ham, og vi forklarede ham, at nu skulle han til øjenlægen og have briller, så havde vi jo begge to vores briller på. Og Michaels er jo blå, og mine er pink. Så da jeg skulle vælge, så kom han ud med et par røde briller. Og så har han sådan noget farveskiftende glas i, så det beskytter hans øjne lidt, når han er ude i solen. Men altså, han skal hele tiden sørge for at have solcreme på. Vi kunne se, da vi var nede og besøge ham, bare den mindste smule, han får sol på arme eller hænder, så bliver han skoldet med det samme. Og der er jo utrolig mange albinoer i Afrika, specielt i Uganda. Det er jo for hver 5.000, tror jeg det var. Nej, hvor ja, jo 5-6.000, ja. Ja, albinoer. Ja, det var 30.000 i... 60 i Danmark. Nå, 60.000? Nå. Ja. Så det er altså, ret mange. 1 ud af 60.000 bliver til albino i Danmark, og 1 til 5-6.000 bliver til albinoer i Uganda. Eller i Uganda, ja. Og de har et ret hårdt liv dernede, fordi der er mange, der ikke kan forstå den farve, de har. Man kan jo godt se, at de ikke er en motungo, som de kalder det. Altså en... Musungo, det var sådan, det var. Undskyld. Som man kalder en hvid mand. Men fordi de har jo det krøllede hår, og de har stadigvæk lidt mere fyldige læber end os andre. Men han er en super skøn dreng, og vi har valgt at sponsorere ham. Albinoens liv i Uganda, det er lidt påvert. De bliver udsat for mobberier. De bliver betragtet som hekseyngel. Og i de værste tilfælde, så kan de faktisk blive kidnappet og få hugget arme og ben af, fordi de anses for at være hekse. Og det var så det sølvliv, som vi fik Yahya ud af. Og nu har han gode legekammerater, som forstår, at han er bare et helt almindeligt menneske. Og egentlig ikke anderledes end de andre. Så ja, det er egentlig fantastisk. Vi fik ham ind på en skole. Det var faktisk ikke særlig nemt, fordi der var ikke nogen skoler, der turde tage ham. Men vi fik ham ind på en skole, og nu går de andre børn fra Help Africa der også. Og de føler sig jo lidt som sådan en stor familie. Så han har lige pludselig fået en stor familie og en masse søskende. Og ja, vi synes absolut, det er det hele værd. Woke up with the sunshine high, rains on our minds every day. Together on the open road, camper dreams will chase away. Hills and valleys say hello, new adventures every turn. Life in Spain, our hearts alight. Every mile